Et look, kan man sige, i huden på modelbillederne, man mange gange laver. Så derfor har jeg valgt lige at vise det i Lightroom 4, fordi, ja, af den gode grund, at kameraet, der er skudt med det, er det nye Nikon D4, og der er ikke noget support for det i tidligere versioner. Som man også kan se, så er det faktisk i Lightroom herovre, hvis man kigger over i det highlights og shadows og white og blacks, det er de nye indstillinger, der er kommet på her. Presetten, jeg har lavet lige til det her, til lige præcis det her billede, er faktisk lavet i den tidligere udgave af Lightroom, kan man sige, for at give den der meget gyldne tone i huden. Så det her over, de her indstillinger vil faktisk skifte nu til det, der hedder en 2010-proces i det øjeblik, jeg går i gang med det. Det kan man selv ændre hen ad vejen, hvis man har lyst til at lave om på det. Vi vælger i hvert fald lige at starte med at sige, den her preset, vi kører ind over, som ser sådan her ud. Så skal den gerne skifte. Kommer der. Og der kommer noget mere knald på tingene, kan man sige. Hvordan indstillingerne ser ud, skal jeg nok vise lige om et øjeblik. Vi kører lige den helt rigtige preset på først, hvor der kommer lidt ekstra højlys på forskellige steder, fordi jeg har egentlig i virkeligheden 2 lamper kun stående på det her billede. Det er en lampe bag fra modellen, der ligger lige i området her omkring. Den står inde bagved, og så har jeg en lampe stående her forfra, en beauty dish. Billedet vil, når det bliver eksporteret, ser sådan her ud. Der er kommet lidt ekstra lys forskellige steder, fordi der kommer ikke rigtig nok lys ind på hendes balle hernede og ben, og der kommer ikke rigtig nok lys op på Rasmus' hår heroppe i toppen, kan man sige. Det vælger man så at gøre via dens forskellige indstillinger, der ligger heroppe, hvor man tydeligt kan se de her højlys, der bliver trukket ned over. Dem kan man vælge at putte på, eller ej. Det er helt efter eget ønske, vil jeg nok sige. Men vi kan i hvert fald gå ind og kigge nu på de indstillinger, der er blevet lavet lige præcis til billedet. For som man kan se, så er de almindelige standardfarver trukket fuldstændig ud af det. Faktisk er hvidbalancen i billedet ikke ret meget forskellig fra, hvad den var, som billedet blev taget. Der er selvfølgelig lavet nogle eksponerings- og nogle recovery-funktioner, har jeg ladet blive helt i bund, fordi trækker man den op, så ryger de der meget hårde kontraster faktisk i billedet. Og der vælger jeg i stedet for at sige, at jeg vil have det i den hårde kontrast, fordi jeg senere skal behandle videre i billedet også. Fill lights er man igen, den ligger temmelig højt, fordi man skal kunne få man skal ud og have så mange detaljer med i billedet som overhovedet muligt. Fordi der er mange mørke områder i lige præcis den her type billede. Kontrasten ligger også, som det kan ses her, enormt højt. Hvis man trækker den ned ved billedet, typisk forsvinder helt væk, kan man sige. Der hvor de umiddelbart vigtige ting ligger, det er, at man er selvfølgelig interesseret i at få hævet de fleste farver ud af den her type billede. Det gør man via Vibrance, der ligger hernede i dens preset hernede. Hiver vi den op, kan vi tydeligt se, at der kommer meget mere farve i billedet. Og det er den del, vi er interesseret i at få trukket ud så meget som overhovedet muligt. Samtidig med saturation, som selvfølgelig er selve farvemætningen, den bliver også trukket en del ud. Men der hvor kan man sige, de virkelig lidt større ændringer sker, det er nede i det, der hedder split-toningen. Den bliver justeret et stykke op, og det gør den både i højlyset, og det gør den faktisk også i skyggeområderne. Hvis vi trækker den i bund, vil man typisk se, at farven, den i stedet for at blive den gyldne farve, som man rammer heroppe, kan man sige det her. Hvis man trækker den ned, så bliver farven faktisk næsten som billedet var det blev skudt. Det vil sige over i den mere rødlige. Så den så vælger jeg altid at trække et godt stykke op, kan man sige. Om man så vil justere balancen mellem højlyset og skyggerne, jamen det ligger egentlig lidt op til en selv, hvor meget man vil have til hver sin side. Normalt er det faktisk ikke helt skævt at ramme en 0 på den der. Og jeg justerer selvfølgelig også noget skarphed og noget radius og detalje. Det står en helt frit for, hvordan man vil begynde at justere ind på de ting. Og vignetteringen har jeg selvfølgelig også, kan man sige, justeret ind på. Jeg har kunne lave billedet lysere ude i siden, jeg kan lave billedet mørkere ude i siderne. Det er lidt efter eget ønske, vil jeg sige. Nu den her preset er selvfølgelig lavet, så den lige præcis matcher det her type billede. Og som det kan ses, kører den altså i den proces, der hedder 2010 lige for øjeblikket. Det er også derfor, man får et lille info-skilt hernede ude i selve billedet. Og det betyder faktisk, at presetten egentlig er forkert i forhold til processen, som Lightroom 4 kører. En ting, der selvfølgelig også er ændret, der gør også, at farverne bliver trukket helt ud af dem, det er saturation hernede i den blå. Hvis vi trækker den op, kan vi tydeligt se, hvad der sker. Så bliver billedet faktisk næsten naturligt i farver, kan man sige. Men i stedet for vælger jeg altså at køre den helt ned, der hvor
kan man sige, farverne, de begynder at forsvinde ud af billedet. De farver, jeg så ønsker at trække ind igen i billedet, det er dem, der ligger op her i saturation her. Der har vi rød, orange og gul, som typisk bliver boostet, bliver trukket frem. Fordi jeg er nødt til at få noget farve i billedet, fordi ellers vil alle farver faktisk bare forsvinde ud af billedet. Hvis man trækker orange ud af dem, så bliver det bare et gråtonet billede i stedet for. Men presetten, som den ser ud her, er altså det vi ser her, der giver en meget hård, meget kraftig kontrast, som man også kan se i de her områder. Og det er så billedet også der er grundlag for, hvad der vil laves resten af vejen, kan man sige, i Photoshop. Presetten, den lægger jeg ind på et tidspunkt her på Zoom Online, så dem, der kan bruge dem, så kan man arbejde videre med den. Den matcher sikkert ikke lige præcis de billeder, du sidder med, men den kan om ikke andet bruges til at lave noget i den her retning i hvert fald. Tak for denne gang.